Og der gik så starten til det første af de 4 helt store løb i dag. Vi har 2 løb i et her. Vi har 3 senior B-damer i de gule både. Og så de grå både. Det er senior A-damerne, den åbne klasse. Og det er blandt de grå både, at vi skal uddele et rigtigt DIF-mesterskab. Det er sådan, at der er 4 rigtige DIF-mesterskaber her. Og det er i senior A, tung og let, damer og herrer. Og vi kan se bane 2. Anne Andersen fra Ægir, som sidste år blev nummer 3 i senior B-klassen, ligger nu fremme og fører det gule felt. Og ikke overraskende er det Fie Udby på bane 4 fra Roforeningen Kvik, der har lagt sig frem og fører. Hun vandt suverænt sidste år foran Christina Rendum, som ligger på bane 10. Men også bane 8 ser ud til at være godt med. Margit Har Hansen, Skovs Hovedroklub. Billedet tegner sig her allerede. Fie Udby fremme og fører med det samme. Christina Rendum ser ud som om på nuværende tidspunkt, at hun kommer til at slås for sin anden plads. En anden plads, som hun fik sidste år her ved mesterskaberne. Vi skal slås med Margit Har Hansen fra Skovs Hoved på bane nummer 8. Og vi kan se, hvordan Anne Andersen fra Roklub Ægir på bane 2 er fremme og kontrollerer det gule felt. Senior B-damerne. Og når jeg snakker om et DIF-mesterskab, så er det altså Danmarks Idrætsforbund. Det vil sige, det er et officielt Danmarks mesterskab i det her løb blandt de grå både. Alle andre Danmarks mesterskaber her, bortset fra senior A, let og tung, damer og herrer. Det er jo uofficielle danske mesterskaber, men her er det altså den rigtig store og fede medalje, man roer om. Og det ser ud som om, at Fie Udby, hun godt vil have fingrene i den her, også i 2010. Og vi har hende i billedet her nu. Hun vandt jo suverænt sidste år. Og det ser ikke umiddelbart ud som om, at der er nogen, der kan komme i nærheden af en heller i år. Men nu skal vi jo lige huske på, at løbet skal jo selvfølgelig rose færdig. Og nu kan vi se, at Christina Rendum er gået frem og har sat sig i respekt i forhold til Margit Har Hansen på bane 8. Så det ser ud som om, at Christina nu er fremme og har sin relativt sikre andenplads. De sidder altså i maskinerne ved siden af hinanden, bane 10 og 8, og roer fuldstændig samme tempo. Det er som at se en dobbeltstolder. Det kunne være, at det var en overvejelse værd at sætte dem ned i en dobbeltstolder. De passer jo fint sammen, kan vi se. Og det er stadigvæk Anne Andersen på bane 2, der fører senior B-klassen. Det gule både. Men altså helt suverænt